Du har vasket, pudset og plejet i flere år. Det vil vi gerne belønne. Hos Bjarne Nielsen mangler vi nemlig velholdte brugte biler i alle aldre. Så kig ind i et af vores bilhuse og få en vurdering af din bil. Så er det måske dig, der vinder et års forbrug af brændstof. Find dit nærmeste Bjarne Nielsen bilhus på www.bn.dk.